Fordi jeg fik billigere, hvis jeg stod på scenen. Og jeg vil gerne byde alle velkommen i Aarhus mod krig og terrors navn. Jeg vil gerne byde velkommen til vores musikchef, Kjeld. Uden ham, så ville musikken ikke være så kvalitativ høj, som den bliver. Hør! Det er Kjeld, der har lavet programmet, selvfølgelig med indslag, som skal være med. Så hvis der er nogen, der har lyst til at blive lidt aggressiv over programmet, så er det ikke mig, I skal henvende jer til, så er det Kjeld. Men altså, det kommer til at foregå på den måde, at først så byder jeg velkommen, det er det jeg ved. Så bagefter så kommer Kjeld med marker. Så er der en lille programændring. Vi skulle have haft en Julie Husted til at komme og tale fra IF, men det bliver Asbjørn Nielsen i stedet for. Så bagefter ham, der kommer der en fremragende musiker i Sø, Thomas Schaflitski. Så har vi et meget internationalt indslag fra en Khalil. Han kommer og fortæller de sidste nyheder fra Afghanistan. Så kommer musikeren Rolf Heitmann. Og så kommer Mr. Peace, også kaldet Carsten Andersen. Så kommer der et nyt band, der hedder Pigeons Test Flight. Så vil Jytte Svensson fortælle lidt om Cuba. Og til sidst så kommer Ulrik Kamp Band. Og til allersidst, så bliver scenen lukket. Men selvfølgelig så er der altid nogen, der sidder og drikker bajer bagefter. Det skal I være velkomne til. Jeg vil gerne give ordet til, eller rettere sagt, jeg vil gerne give lyden til Kjelds guitar. Danmark kan få en ny regering, så skal vi ikke starte i dag med at sige, kære Lars Løkke, tiden er kommet til at udskrive det valg, så ikke alene Aarhus og regionen, men hele Danmark kan få den første kvindelige statsminister og den første SF-udenrigsminister, nemlig Helle og Willy i spidsen for Danmark. Den 1. maj handler om at skabe et samfund med plads til alle og brug for alle. Et samfund, hvor man uanset om man er ung eller gammel, sort eller hvid, om man har været på arbejdsmarkedet i mange år, eller om man er under uddannelse, er en del af et fællesskab. Et samfund, hvor det ikke er dem, som har mindst, som skal betale til dem, der har mest. De sidste 10 år har vi set skiftende borgerlige regeringer gå ind og bruge de penge, der var i gode tider, til at give skattelettelser til de, som i forvejen havde de allerstørste indkomster. Og det vi ser for os nu, det er et meget klart valg i dansk politik. Man kan vælge, om man vil gå den borgerlige vej. Det er den vej, der hedder, at vi skal komme igennem krisen ved at fjerne efterlønnen, ved at skære ned på pensionisterne, og så, hvis der bliver nogle penge til overs, så vil man bruge dem på skattelettelser til de rigeste. Lad det være et klart signal fra denne 1. maj, at det er ikke vores vej, og det bliver heller ikke Danmarks vej. Vi vil noget andet. Vi vil et samfund, hvor vi ikke lover guld og grønne skove og mælk og honning i hverken byens eller landets gader. For vi ved godt, at efter 10 år med en borgerlig regering, og efter krisen har ramt os, så er det en meget svær opgave, vi står overfor. Men vi ved også, at vi ikke vil gå den samme vej som regeringen. Vi synes ikke, det er fair, at de mennesker, som igennem et langt liv har slidt og slæbt, at de mennesker, som er nedslidte, er dem, der skal betale regningen, for at vi sammen kan komme ud af krisen. Og derfor er vores signal også til alle dem, som er på efterløn eller skal på efterløn,
og til de 470.000 pensionister, der vil få forringet deres vilkår, hvis regeringen får gennemført sin politik. Vores signal og vores budskab til dem er, vi vil ikke med en ny regering acceptere den kurs. Vi vil ikke fjerne efterlønnen, og vi vil ikke ødelægge tilværelsen for små 500.000 pensionister. Til gengæld så siger vi til os alle sammen, at vi skal være med til at bære med, når krisen skal løses. De studerende skal hurtigere igennem uddannelserne, og ja, dem der tjener mere end 1 million kroner om året, skal betale mere i skat. Men vi siger også, at til ganske almindelige indkomster, der vil vi ikke sætte skatten i vejret, men vi vil få hjulene i gang, og så vil vi sige, så må vi alle sammen være med til at arbejde lidt mere. Det er ikke nogen nem løsning, men det er den rigtige løsning. Og det er en løsning, der er langt, langt bedre, end at fortsætte med den nuværende regering. Et af de klogeste mennesker i verden, og jeg tror ikke, jeg røber en statshemmelighed, når jeg siger, at vedkommende har ikke været medlem af den nuværende regering, nemlig Einstein, blev engang spurgt, hvad er vanvid? Og Einstein svarede, vanvid er, hvis man bliver ved med gang på gang at gøre det samme, men så forventer man et andet resultat. Kære venner, jeg vil på ingen måde påstå, at regeringen er vanvittig. Men jeg tror ærligt talt, at vi har set, hvad deres vej fører til af resultater, og derfor er der brug for en ny vej. Det gælder ikke mindst i forhold til vores hospitaler og vores sundhed. For hvad er det, vi har set under den nuværende regering? Jo, vi har set en regering, der har haft så travlt med at fremme privathospitaler, så man har overbetalt hundredvis af millioner af kroner, som kunne have været brugt på de hospitaler, som er med til at give behandling til alle danskere, uanset om man har mange eller få penge. Fordi det Danmark, vi vil have, det samfund, vi vil passe på, det er et samfund, hvor det ikke er spørgsmål om, hvor mange penge du har i din punkt, men hvilken sygdom du lider af, der skal afgøre, om du kan få behandling eller ej. Og derfor vil jeg også sige det meget, meget klart i dag. En socialdemokratisk og SF-ledet regering vil aldrig nogensinde gentage Lars Løkkes numre med at overbetale privathospitalerne. Hver en krone vi har, vil vi bruge til at sikre en bedre kræftbehandling. Og også at gå ind og hjælpe de medicinske patienter, som der måske ikke bliver skrevet så meget om, men som vi alle sammen kender til, har det svært ude på vores hospitaler. Og ved I hvad? Nogen, som der bliver talt meget, meget lidt om, men som jeg synes, vi i særlig grad skal tænke på i dag, det er de børn og unge ude på vores psykiatriske afdelinger, som har en meget, meget lang venteliste, som har nogle meget store problemer, men som også har et liv, som de fortjener at kunne leve fuldt ud, og hvor vi som samfund har svigtet. Og derfor siger vi vil ikke bruge penge på at overbetale privathospitaler. Vi vil bruge dem på dem, som har mest brug for det, hvad enten de har kræft eller de lider af psykiske lidelser. Det er vores løfte til danskerne her i dag. Vores hjerter kan mærke, at forandringens vinde blæser, at mulighederne er der, at de borgerliges 10 år er forbi. Man har talt om det forsømte forår i litteraturen. Man kan også tale om det forsømte 10 år, når det gælder den borgerlige regering. Og lad det også derfor blive sådan, at i år bliver den sidste 1. maj, hvor vi har en borgerlig regering i Danmark. Men venner,
mulighed kommer ikke af sig selv. Den mulighed kræver bevidste valg. Den mulighed kræver, at hver enkelt af os, der står her i dag, bærer det engagement, bærer den glød, bærer den viljefasthed, som vi har i vores hjerter med os, også i morgen, også i overmorgen, hele vejen frem til valgdagen. At vi snakker med kolleger, at vi snakker med naboer, at vi snakker med familie, og at vi siger, at tiden er kommet, hvor de slidte kræfter skal afløses af nye tanker. Tiden er kommet, hvor den regering, som har tænkt på dem, der havde mest, skal afløses af en regering, der tænker på os alle. Tiden er kommet til mere fællesskab og til mindre ulighed. Og ja, kære venner, tiden er kommet til, at vi, når vi mødes næste gang, kan sige, at vi bor i en by under SSF-ledelse. Vi bor i en region under SSF-ledelse. Og ja, vi bor i Danmark, hvor vi har den første kvindelige statsminister nogensinde, Helle Thorning-Schmidt. Det er budskabet fra i dag. Fortsat god 1. maj. Det er godt, når man er så dårlig til at lave dem, som jeg er. Sæt ballon. Viva el socialismo en la libertad, non più nemici, non più frontiere, sono i confini, rosse bandiere, o socialisti alla riscossa, bandiera rossa, la trionfera, bandiera rossa, la trionfera, bandiera rossa, la trionfera, bandiera rossa, la trionfera, viva il socialismo e la libertà. Bandiera rossa, dove sei stata, sei ritornata, sei ritornata. Bandiera rossa, dove sei stata, sei ritornata, la sventella. Bandiera rossa, la trionfera, bandiera rossa, la trionfera, bandiera rossa, la trionfera, viva il socialismo e la libertà. Barrichelfang, Castello, viva il Feno, viva il Feno. Barrichelfang, Castello, viva il Feno, che sai man bene. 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 Og liebe socialismen og det røde flag. Hun var fattig, men så er hun var til at spille, men en blev begærlig. Men hændelses til, og så det her, kapitalismen, hun tager her, de armes løn. I livets paradis, men jeg synes fandme det er synd. Der er på ballet, hun var god, traf hun ham på pigejagt. Hun tager aldrig på noget, det skulle aldrig have sagt. For sådan er kapitalismen, hun tager her, de armes løn.